Prøv lige at høre her. Jeg har brug for lige at vise jer, at hvis I så den video, hvor jeg sagde, at den her plante, den kunne jeg bare smide ud. Den havde det vildt dårligt, og den betød ikke noget for mig, så den kunne bare smutte. Det blev jeg simpelthen, det fik jeg det så dårligt over at tænke at sige sådan om sin lille plante. Så jeg skyndte mig at vande den og pille dårlige blade af, og se nu, hvordan den trives og har det godt. Det er sådan, vi skal være, venner. Vi skal pleje. Vi skal pleje os selv som planter. Eller sådan noget lignende, ikke? Så sådan, så vi også kan gro og blive fine igen og få det godt. Så ja, det var lige det dybeste, jeg kunne byde på i dag. Det var det. Så godt, jeg ikke skal gøre det så tit. Tænker I ikke det? Halløj, halløj derude. Og velkommen tilbage til... til mig. Så jeg har lavet en stor kop kaffe, og så tænkte jeg, at vi måske kunne snakke lidt, fordi at ja, det trænger jeg til, og I trænger måske lige til at se, hvad der foregår her i lorteboligen. Så hvis I har kaffe eller te, så har jeg kaffe, og så kan vi lige hænge lidt ud. Så jeg ved ikke helt, hvor jeg skal begynde, men i dag der kommer det ikke sådan lige bare til at handle om budget. Fordi altså, ærligt talt, så er det hele, det er virkelig sejlet for mig. Ikke budgettet, men mit liv. Og det har jeg jo talt en del om, så I ved det jo godt. Men samtidig så er jeg bare typen, der altid siger, fordi jeg kender jo, altså efter så mange år med angst og depression og sådan nogle ting, så kender jeg jo alle signalerne, og jeg ved godt, når jeg bør reagere på dem, og jeg siger også, nu skal jeg gøre sådan og sådan, men jeg gør det bare ikke. Og det er jo det, der er ved, at man er en person, der klarer sig selv, og ikke ja, har en partner for eksempel, og rigtig nogen til at hjælpe til. Jeg får hjælp fra mine søstre og sådan nogle ting ved behov, og min nabo, og til små ting med at køre og sådan nogle ting. Men altså generelt set er jeg jo bare alene om tingene, kan man sige. Så bliver man stærk, og man kører sig selv for hårdt, og det gør jeg også. Og jeg har jo haft det her ønske om at virkelig køre på med budget og spare op og blive gældfri og sådan nogle ting. Og ja, den sidste video, der så I jo, at jeg nåede 100.000, reduceret 1.000 kroner. Yes, jeg betalte 1.000 kroner i gæld i år. Nej, men min gæld er reduceret med 100.000 her. Siden januar, og det er jo helt, helt, helt vanvittigt stadigvæk for mig at tænke på. Jeg kan ikke engang forstå det, men så ud over det, så er det rigtig svært lige nu at holde, ikke motivationen oppe, men jeg har altid en slags vinterdepression. Jeg er vinterdeprimeret, og min november især kan være rigtig hård, og ja, i år, der er der heller ikke udsigt til en god december, vel? Så Kong Søn er syg. Min søster står over for en kæmpe operation, hun skal igennem med lang rekreation bagefter. Og ja, altså, jeg ved ikke, altså... det hele, det er bare faktisk noget lort. Så jeg kan faktisk ikke sætte to ord sammen uden at ødelægge dem begge to, og det kan I måske mærke på den her video, fordi jeg taler i øst og vest, men alligevel, så ved I med mig, så har jeg lyst til at tale med jer om det, fordi der er også mange af jer, der skriver til mig og spørger om alt muligt, og jeg kan ikke overskue at svare. Altså det er jeg virkelig ked af, og det er altså derfor, jeg altid siger, lad være med at sende privat beskeder til mig, fordi jeg får ikke svaret på dem. Altså, jeg kan ikke overskue det simpelthen. Og det, så må man synes, jeg er en kælling eller et eller andet, men det er ikke for at være ond eller noget. Jeg siger bare helt seriøst, jeg kan ikke overskue at svare på alle de beskeder. Og lige nu har jeg en sort samvittighed, og jeg har mindst 31, fordi jeg kunne se, der stod det tal
på min ene beskedindbakke, og jeg har jo beskedindbakker også på min private Instagram, Jeanette Veronica, så har jeg Jeanette på budget, så har jeg over på Facebook, og jeg bruger ikke engang Messenger, fordi igen, jeg orker det ikke, men jeg kan jo se, når jeg går på Facebook på min computer, så kan man jo se beskederne med rødt op i hjørnet, og der står bare sådan noget med 71, og jeg kan ikke, altså, jeg kan ikke overskue det. Igen, jeg har heller ikke tiden til det, så jeg har jo prøvet sådan at få mine, hvad skal man sige, mine forskellige side hustles op at køre, det har jeg talt en del om, og den ene, den knokler jeg pænt meget på, fordi jeg med det samme kunne mærke, at der var jeg inde på noget, jeg også selv synes var mega sjovt, og som der ikke havde noget med kundekontakt at gøre. Altså jeg har det sådan, alt hvad jeg kan arbejde med, som der ikke, altså hvor jeg ikke skal kommunikere med folk, det er rigtig godt. Så det har også taget meget af min tid, og, ja, og en del af mit budget også, vil jeg så sige, fordi der er en del reklameting og sådan noget, man lige skal investere i starten. Det skulle gerne lønne sig senere hen, men det hugger godt ind i budgettet. Så, men altså, jeg ved ikke engang, hvor jeg kom fra, fordi som jeg siger, jeg kan ikke samle to tanker i øjeblikket, og derfor er det virkelig også hårdt at holde budget. Det er ikke sådan, at jeg ligesom afviger fra mit budget, men I ved, jeg har nogle meget faste rutiner med, hvordan jeg noterer, jeg tracker alt mit forbrug, jeg skriver alting ned, jeg har kraftet med bøger og hvad hedder det, printables til alting, og jeg kan ikke overskue det, så det jeg gør, fordi hvis I har det på samme måde, fordi jeg kan godt forstå for mange, hvis budgettet det sejler her sidst på året, altså ikke nødvendigvis, man ikke overholder det, men det kan være lidt svært at overskue det efter alle månederne, så vil jeg bare sige, at post-its er din ven. Så alt det jeg gør, det er alt det jeg ved, jeg skal skrive ned, som jeg måske ikke lige kan overskue at hive mine regnskabsbøger og printables frem og få skrevet ned, det skriver jeg ned på en post-it. Og så lægger jeg det ind i den bog, som jeg ved, jeg skal egentlig have det noteret ned i. Altså for eksempel, at jeg jo tracker alt mit forbrug på sådan nogle, I har nok set mine sider, nu har jeg dem ikke lige herinde, men jeg skriver simpelthen bare det hele ned her, også når jeg har købt ind og sådan nogle ting, og så ved jeg, hvad der skal føres til bogs, eller hvad man siger, ikke? Føres til protokol, hvad siger man? Nå, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke finde ordene, men Så jeg bruger simpelthen bare et shitload af post-its, og så går det nok alligevel. Altså det gør jeg også, når jeg har været ude at handle, så skriver jeg på post-it, hvad jeg har brugt på de forskellige poster, så ved jeg, hvad jeg har tilbage. Så sådan er det. Og ja, i og med, at jeg jo brugte sådan pænt mange penge for ligesom at nå de 100.000 der i sidste uge, hvor, var det i sidste uge eller forrige uge, så har jeg ikke kunne, jeg plejer at have noget, der hedder overførselsonsdag over på Insta, og det har jeg ikke haft mulighed for jeg har simpelthen ikke flere, altså jeg har ikke noget overskud tilbage, tværtimod efter jeg lige skulle brillere med at nå de sidste 1000 og derfor at nå 100.000. Så ja, for mig at se, der skal det her år egentlig bare overstås. Altså, jeg har en ny regnskabsbog parat. Jeg har nye mål i hovedet, som jeg skal have skrevet ned. Nu har jeg klaret en hel masse gæld, og det jeg kan mærke, jeg ikke er god til, det er at spare op. Og det skal man også være god til, fordi i virkeligheden handler det jo ikke kun om at betale gæld. Det handler om, at du aldrig mere skal stifte ny gæld. Og så du ligesom er på forkant, og du har råd til de situationer, der kommer senere i livet. Og nu, altså, får du brug for at købe en ny telefon, eller en ny sofa, eller hvad ved jeg, altså skal din bil på værksted, alle de her ting. Så sinking funds, det er mindst lige så vigtigt som at betale af på gæld. Det er bare min mening. Jeg ved godt, at man måske i virkeligheden skal koncentrere sig. Er det kattene, der larmer udenfor? Eller kommer der bare fremmede mennesker ind i min bolig? Altså, jeg ved det ikke. Nå, men altså, jeg har jo stadigvæk over 300.000 i gæld, og det skal jeg nok også få styr på. Men fordi jeg har gået så hårdt til den med det, så har jeg ikke rigtig noget opsparing. Og I ved, jeg også gerne vil flytte. Så man kan sige, at mit næste år, det kommer i hvert fald til at bestå af en masse sinking funds, der skal tage seriøst.
Det skal ikke bare være sådan noget med, at nu kan jeg se, at nu har jeg lige pludselig lige om lidt råd til at betale den gældspost ud, og så tager jeg alt, hvad jeg har sparet op til en vis sinking fund, fordi det er det, jeg gør. Altså, jeg kan høre et eller andet. Nå, det er det, jeg gør, og det er sådan lidt en afvej. Det vil jeg sige. Jeg er ikke, altså, det ser godt ud på papiret at have nået 100.000. Jeg er også glad for det, men det er jo ikke særlig smart, at jeg tager pengene fra en opsparing, jeg egentlig også har brug for. Så det skal jeg lave om til næste år. Men alle de her ting, det glæder mig til at sætte mig ned. Jeg elsker at starte på en frisk. Jeg elsker et nyt kalenderår. Det er bare sådan, åh, det er så dejligt, når... Ej, det er kattene, der er vind. Det er fordi, jeg sidder i stuen her og har lukket døren, ikke? Så prøver de jo at komme ind. Ej, jeg får solen i øjnene, mand. Men jeg tænker, jeg sætter mig lige her i sengen, og ja, hvordan går det egentlig med sengen og i stuen og alt det her, det vil I sikkert også gerne vide, eller også vil I ikke, men det bliver I tvunget til, men jeg kan ikke sove herinde, altså det går, det kommer ikke til at gå. Der er for meget larm om aftenen fra overboerne, der ser fjernsyn til klokken 1-2 om natten. Jeg er nødt til at stille sengen tilbage. Det kan jeg så ikke lige nu, fordi min skulder er stadigvæk er lort, og jeg har været hos lægen, og ja, jeg skal have nogle øvelser til min skulder. Hun fortalte kort, ej, jeg kan jo ikke se for den sol. Nå, men kort fortalt, så er min skulder fucked up, fordi at jeg ikke har god muskulatur, og jeg ikke har god holdning. Jeg fik virkelig læst teksten, så da jeg gik, der var jeg skide sur. Ikke sådan en kost, altså. Men det er, hvad det er, og jeg går til fysioterapi i forvejen, så nu må jeg så have nogle øvelser til den her skulder. Men den gør jo så, at jeg ikke ligesom kan flytte tingene rundt igen lige nu. Så sengen står stadigvæk her, men ja, det må komme i en anden video, hvor at vi ligesom har med, du ved, hygge i lorteboligen, eller hvad var det, jeg kaldte? Jeg kan ikke huske, hvad jeg... Time to hygge, eller hvad kaldte jeg den lille serie, hvor jeg skulle lave hygge i lorteboligen? Nå, det ved jeg ikke, fordi jeg kan igen ikke huske fra min næse min mund. Men det er sådan, det står til her i lorteboligen. Det er alvorligt med min angst. Det er alvorligt med min vinterdepression. Jeg har det virkelig dårligt, og jeg vil så gerne lave YouTube. Altså det er det, der betyder noget af det allermeste for mig, det er at lave YouTube. Så YouTube og min nye side hustle, det er sådan nok det, jeg vil koncentrere mig mest om, mens jeg prøver på at ligesom holde mig oven vandet. Så jeg har desværre måttet drosle ned på opslagene over på Insta, og det er der ikke nok at vide. Altså det tjener jeg jo ikke nogen penge på eller noget, så det er jo også et eller andet sted ligegyldigt. Så hvis man vil følge med i, hvad der sker, så håber jeg, at I vil like og abonnere på denne her kanal, hvis I ikke gør i forvejen, og når man abonnerer, så kan man vælge lige at trykke på sådan en lille klokke, så man får alle opslag. Så får man notifikationer om alle de, hver gang jeg laver video. Så skal jeg ikke hele tiden poste over på Insta eller et eller andet, op på Facebook og sådan noget, for at folk de skal vide, hvornår jeg har ligesom lavet nyt. Så det kan I i hvert fald gøre. Jeg kan godt lide, ud over jo at lave de her... budgetvideoer, så kan jeg jo godt lide at tale med jer også bare om, som tingene står til, som det er lige nu. Det var jo sådan, kanalen startede. Så jeg tænkte, det er det, vi gør i dag med lidt kaffe og lidt. Og så her lørdag eller søndag, der kommer videoen, hvor jeg deler månedens online indkomster. Altså, det er da helt vildt sindssygt godt vejr lige nu. Altså, det skulle da meget godt. Man burde nok lige gå sig en tur, tror jeg, fordi... Det er sgu godt at få lidt luft i knolden. Jeg prøver på at sidde og tænke, om der er flere spørgsmål, jeg har fået stillet. Og det er der faktisk. Jeg fik en besked, fordi jeg havde lavet et opslag over på Insta, der handlede om, at jeg begyndte at faste. Fordi jeg kan jo mærke, at min krop også er i udu. Altså, jeg havde jo tabt de der 23 kilo og var rigtig sund og sådan nogle ting. Og så nu har jeg så taget på igen, og det er fint nok, det er, hvad det er. Men jeg vil godt være lidt sund igen, fordi som sagt, min krop den fucker op. Men, så jeg kunne ikke overskue lige at gå på keto lige nu, men så vil jeg i hvert fald faste. Og det lavede jeg et opslag om på Insta, og så skrev jeg sådan, og husk nu, jeg gør det her for sundhedens skyld. Jeg gør det ikke for, at jeg synes, man skal være tynd, fordi jeg er, fat positive, eller jeg ved fandme ikke alle de udtryk, de bruger. Men altså igen...
jeg synes ikke, man er bedre, når man er tynd, end når man er tyk og alt det der. Og jeg gider ærligt talt, det er kvinder, der er totalt hysteriske på vægten. Så jeg gjorde utryggeligt klart, at det her, det handler for mig bare om, at min krop, den ikke skal være så stresset og føle sig så dårlig. Så vil jeg begynde at faste igen, og jeg vil starte med 12 timer. Og så trappe det op til de 18 timer, jeg gjorde før i tiden. Men altså allerede med det samme, så kom der en masse kommentarer om det. Og kender I det? Det er jo ikke jeres skyld. Det er jo ikke dem, der skriver. De vil jo bare støtte op og hæppe og sådan nogle ting. Det kunne jeg bare ikke rumme. Jeg kunne ikke tage et emne mere ind, jeg skulle sidde og begynde at skrive om, og folk skulle følge med i den rejse. Det havde jeg ikke lyst til, og de der kommentarer, der kom, det sådan, og jeg har tabt så meget, jeg elsker keto og faster, jeg gør dit, og jeg gør dat, og du ved, nu kan jeg, og jeg havde det bare sådan, nej, det var slet ikke det, jeg ville. Jeg fik postet det opslag for hurtigt, så jeg slettede det igen. Og jeg fik så en besked med en, der skrev til mig, jeg kunne forestille mig, at du var kommet i modvind, og det er derfor, du har slettet det. Og så havde det sådan, nej. Så jeg kunne for det første aldrig nogensinde finde på at slette et opslag, bare fordi jeg kom i modvind. Altså, hvis ikke I har glemt det, eller hvis I har glemt det, så var det mig, der lavede Bitterfisken Betterny. Så hvis jeg ikke kan lide at komme i modvind, så skulle jeg nok ikke have gjort det. Så jeg ved heller ikke, hvordan man skulle komme i modvind over at poste noget om faste, men det er sindssygt sundt for dig, så det ved jeg ikke. Men, men det var faktisk bare det, at jeg har ikke lyst til at tale om vægttab og sådan noget. Altså det har jeg ikke. Så jeg slettede det igen, og det er det der med, at jeg er meget impulsiv, når jeg poster mine ting generelt. Så der var jeg lige lidt for hurtig og tænkte, nej, sådan her, den her, den tager du selv. Så til alle jer, der har skrevet til mig om keto og hvordan det går med vægttab og alle sådan nogle ting, sorry, men jeg har ikke lyst til at tale om det i øjeblikket, fordi folk de får det drejet ind på noget, der ikke er vigtigt for mig. Noget altså med at have tynde lår og sådan nogle ting. Ærligt talt, gro jer et selvværd, uanset hvad for en vægt I har. Det er det, der er det vigtigste, at I lærer at elske jer selv, uanset hvordan I ser ud. Så kan det godt være, at man kan argumentere for, at kroppen er sundere, når den er slank. Men lad være med at føle, at du er forkert, fordi du er tyk. Så det er ligesom noget, jeg føler, man skal lære, inden du gør noget som helst andet. Så jeg har aldrig været gladere, end efter jeg fandt ud af, at jeg gro et selvværd, uanset hvordan jeg ser ud, og jeg har ret til at gøre i livet, hvad jeg vil, uanset hvad jeg vejer. Så det synes jeg, I skal arbejde med, inden I arbejder med noget andet. Og ja, hvis man vil tabe sig, det forstår jeg godt, fordi så alting er sgu lettere, når man ikke vejer 100 kilo, sådan er det bare. Men igen, du bliver i mine øjne ikke smukkere af ikke at veje 100 kilo. Så jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Igen, jeg har ikke lyst til, hvis jeg skulle vælge at tale om noget som helst, der har med vægt at gøre lige nu, så vil jeg tale for, at man bare ser ud, som man gør. Og hvis man er typen, der vælger at nyde god mad med god samvittighed altid, jamen ved du hvad, så er det er. Og det synes jeg, det vil jeg hellere støtte, end jeg vil støtte, at man tror, at man skal sulte sig selv, og hvad ved jeg, for at leve op til, hvordan man skal se ud i dagenbladene, sådan noget der. Jeg gider det ikke. Så ikke dermed sagt, at jeg ikke var super lykkelig for at tage 23 kilo, men det var fordi, jeg havde nogle sindssyge skavanker på et tidspunkt, og de gik væk. Da jeg gik på keto og faste. Så det var sådan set det, jeg var glad for. Så. Men ja, det er så derfor, at jeg vil slette det opslag igen, hvis I sidder og tænker over det. Og ja. Så jeg tror, jeg har været igennem de ting, jeg havde brug for at tale med jer om i dag. Og bare sådan, at vi lige kunne hænge lidt ud, og der så lige kommer en video. Fordi jeg ved godt, at jeg er ikke stabil. Men ærligt talt, jeg bliver aldrig stabil. Så jeg er det mest ustabile menneske, du kan have i din tilværelse. Så vær glad for, at du kan tænde og slukke for mig, som du har lyst. Fordi jeg ved sgu ikke, ærligt talt. Men det var hyggeligt lige at hænge ud. Og nu blev det alligevel så langt, fordi jeg snakker sådan. Og jeg føler ikke, at jeg har fået sagt noget. Det har jeg helt nok heller ikke. Men igen, nogle af jer kan godt lide de her snakkevideoer, og andre de springer dem over, og det er fint lige meget, hvad I gør med mig. Så jeg kan godt lide dem selv, og det er jo det, der betyder noget. Men hvis du er her for budget, så kommer der online indkomstvideo her på søndag, vil jeg tro. Så ja,
men jeg håber, at I alle sammen har det godt derude. Man kan sige, uanset hvordan er det hele, det er lige nu, så skal vi være glade for, at vi ikke er en mink. Det er nok det, jeg vil slutte af med i dag. Så ja, ha' det godt, og vi ses snart igen i hvert fald. Tak fordi I kiggede med, og hygge hej. Hvad siger man overhovedet det? Kan man overhovedet sige det med hygge hej? Nå, farvel, tak for nu. Jeg er skrevet.